Et HFI-relæ, et HPFI-relæ eller et RCD-relæ er det, som vi i daglig tale kalder vores fejlstrømsafbryder. Den sidder som en del af elinstallationen i dit hus. Relæets formål er at beskytte mod stød og mod brand. Hvis der skulle opstå en fejl i installationen, kobler den strømmen fra med det samme, så det ikke sker yderligere. Det er vigtigt, at fejlstrømsafbryderen virker. Derfor er det vigtigt at få den testet. Vores anbefaling er, at man tester den 2 gange om året. Det kunne fx være, når man går fra sommertid til vintertid og fra vintertid til sommertid. Jeg vil her vise, hvordan man udfører testen. På fronten af fejlstrømsrelæet sidder der et testknap. Den bruger man til at teste relæet med. Når man trykker på knappen, skal relæet koble ud. Vi prøver at se, hvad der sker. Som I kan se, så kobler relæet fint ud her. Det vil sige, at fejlstrømsrelæet her er helt i orden. Efterfølgende genindkobler du relæet, så du har strøm i dit hus igen. Trykker du nu på testknappen, og relæet ikke slår fra, så har du et fejl i dit HPFI-relæ. Så skal du have fat i et autoriseret elfirma, som kan komme og udskifte relæet, så du er sikker på, at du har en funktionsdygtig fejlstrømsafbryder i dit hus. Som sagt, vores anbefaling er at teste fejlstrømsrelæet 2 gange om året, når du går fra sommertid til vintertid og igen fra vintertid til sommertid.